Ja. I dag har vi den 13. Og undskyld, jeg ikke lige har nogle af de videoer der, den 12. og den... Det har jeg ikke lige fået noget at lagt ud, eller nu har jeg. Men selve datoerne der, jeg nåede ikke at lægge dem ud på selve datoen, så det beklager jeg meget. Som sagt, jeg har haft lidt travlt og alt muligt. Ja, men pizza er ud af face! Nu har lavet os åbne nummer 13. I dag er det den 13. december, og ja, jeg åbne nummer 13. This way. Kraft helvede, mand. Og jeg magter ikke lige til at try på den frem, fordi at... det var nummer 19, der. Det var... Fuck helvede. Hånd der. Nu skal jeg sgu lige. Og i den var der nogle små børn. Gør det sådan her. Lys. Børn. Kælker. Ui, ja. Næste. Chocolate. Ui. The chocolate one. Og der skal jeg lige finde den først. Fordi at I'm not prepared. Nå, ja. Randstøvende, der. Sådan, jeg kan med en hånd. Det plejer jeg godt kunne. Yay! Sådan der. Det er et slot der. Og et slot her. Hus, whatever. Den 13. Derfor er det så dejligt at have en tripod, hvor du ikke behøver så... Vi kømmer dig i om tingene nu. Vi kan gøre sådan her faktisk. The first time on the other way. Første gang på hovedet, hedder titlen. Nej, jeg ved ikke. Okay. Who knows? Nå, lad os skrabe. Det er et julelys. Jeg mener nok, vi har haft et julelys. Vi har tre julelys. Whee! Julelys. Du pisser mig. Jeg troede lige, vi havde tre. Ja. Men ja. Tre julelys. Nu kan jeg ikke finde de her. Nå, den er ikke her. Ikke. 100 kroner næsten. Mange vidt. Det er den tætteste. Det er 100 kroner. Det er den tætteste, jeg kan komme på at vinde noget. Eller det er det faktisk ikke, fordi det der, jeg kan vinde 50, 75 eller 100 kroner. Det er det tætteste. Vi mangler begge to i hver. Så måske kan man være heldig at vinde hele lortet. 175. Who knows, men jeg vil gerne. Altså, nu siger jeg bare. Nu vil jeg gerne. Jeg vil helst have 200 eller over. Bare fordi at 100, ja, det er fint nok, men igen, du får hurtigt brugt 100 kroner og 200 kroner, så kan du ligesom bruge den 100, vægte den op, dele den op med 2, bruge den 100 kroner først, og så gemme, ja, gør ved alt muligt med den anden, altså ikke alt muligt, men den gemmer du, den første 100 kroner sædel, eller den første 100 kroner sædel, den kan du altid bare, nå, hvad vil jeg have, men ja, i hvert fald, jeg håber, I... Ja, yeah, jeg ved ikke. Tak fordi I så med. Og ja, jeg er bare stolt. Altså lige i PT, så er der ikke nogen. Der er kun én, jeg har, ikke har af den samme, og det er julemanden. Det er 50.000. Det skal være 9 rigtigt.
Så jeg kan faktisk godt nå at få 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der er 11 tilbage. 11 dage til jul. 11 dage til jul. Og jeg håber, I nåede videoen her. Og undskyld mange gange, hvis nogle af de her videoer de bliver lidt forsinket og sådan noget. Nu er jeg advaret. Ja, det er ikke en advarsel, det er mere bare, så ved I måske hvorfor. Men nogle gange har jeg bare ikke tiden til at rendere og tage cirka. Alt det der med reaktion og thumbnail og video-outro. Nej, det er faktisk ikke mere. Jeg laver lidt om på den, men ja, det er rigtig meget lidt. Men ellers, og på den 12. og den... Jo, den 12. og jo, den 12. Og så en eller anden video. Der kommer jeg altså til at lave den samme outro, hvor der står den 10. Men ja, jo mig. Ha' det godt, og sig farvel. Her ule. Ha' det godt, til vi ses. Glædelig jul, alle sammen.